Ej. Hvornår kommer han? Og der var det. Goddag, skat. Goddag. Jeg har faktisk en lille gave til dig. Nå, men jeg tror ikke lige, du skal svæve så meget. Altså, værsgo, her er tørklæde. Tak. Jeg tager det. Nej. Det var meget dyrt. Men du er også min kæreste. Der vil jeg jo godt bruge penge på. Ikke også? Ja. Ja. Skal vi se, jeg kommer stå? Ja, men jeg tror ikke, du skal svæve derhenne. Ja. Jeg tror lige, du skal vente. Så. Skat. Hvad? Du har tabt dit tørklæde. Stop lige. Så er vi her. Skal jeg gå på pige? Okay. Og hej. Vi skal have 2 smoothies, eller en med 2 sukker i. Og så skal vi have en lille hindbærsnit. Du elsker min kone. Nå, vi sidder herinde, så du kommer bare, når det er, ikke? Og serverer vores mad. Nå, tak. Nå. Hvad bestemte du? Nå. Er Marsen færdig? Jeg tror lige. Skal vi ikke synge en sang? Okay. Hvorfor? Du vælger. Kender den der Rasmus Seebach, Guden skal vide? Nej, men du kan lige prøve at synge den. Ej, så skal du er pigen, jeg er drengen. Ja, det er derfor, du er Rasmus Seebach, ikke? Nej, jeg er jo. Du kan prøve. Guderne skal vide. Guderne skal vide. Okay, kan du noget lidt at være? Nu er det tur. Guderne skal vide. Vi har kaldt hinanden lidt af hvert. Skal jeg prøve at lave min stemme om til pige? Nej. Det gør jeg lige. Guderne skal vide, at vi har kendt hinanden lidt af hvert. Men det, som for mange frugitter mit, kan det nogle gange være svært. 1, 2, 3. Slut, da vi går hjem. Okay. Ikke slut, jeg driller bare. Så lige nogle af dine sko. Det var et rigtig fint tørklæde. Tak. Du har tabt dit tørklæde. Ja, du har tabt dit tørklæde. Okay, musik. Og julekids og lukkedåre. Og nu er det desværre slut. Nej. Nej.